Hej, mit navn er Brian Østergaard Sørensen. Jeg starter en ny fysioterapeutisk klinik i Aalborg med speciale i ryg- og nakkelidelser, og den klinik har jeg valgt at kalde Fysio Aalborg. Klinikken ligger i Klokkestøbergade 17, det vil sige lige i centrum af Aalborg med plads til din ryg i centrum. Det kan nok lyde lidt mærkeligt det her, men faktisk vil jeg helst ikke se dig, fordi din og min succes, den måler jeg i, hvor effektivt vi kan lave behandlingsforløbet. Det skal selvfølgelig ikke forstås sådan, at har du ondt, så vil jeg hjertens gerne se dig. Men jeg vil også gerne være en klinik, som undgår formålsløse behandling og langvarige forløb. Derfor er Fysio Aalborg også et sted, at hvis den fysioterapeutiske undersøgelse viser, at du ikke vil få gavn eller profitere af fysioterapi, så du ryger ikke ud på bagdel og albuer, men jeg vil råde dig til, at vi sammen finder de rette fagpersoner til dig i stedet for. Det kunne være henvist dig tilbage til din egen læge, eller vi kan finde nogle specielle lægefaglige personer, som passer mere til dit problem. Når vi så sammen har fået styr på dit problem igen, ja, så skubber jeg dig faktisk ud af døren. Og nej, jeg vil ikke se dig igen om 3 måneder. Jeg skubber dig ud af døren med en plan, som du og jeg har lavet i fællesskab, som passer til det liv, du nu rigtig gerne vil have. Og hvor du forhåbentlig ved hjælp af nogle simple redskaber kan klare et mindre tilbagefald, så frem du skulle få det. Og skulle du så have brug for min hjælp igen, jamen, så slår du bare på tråden, så er jeg sikker på, at vi finder ud af det. På min Facebook-side har jeg gjort mig de overvejelser, at jeg rigtig gerne vil dele ud af de erfaringer og oplevelser, og den viden, jeg har. Det vil jeg gøre med nogle forskellige tips. Nogle gange nogle videoklip, andre gange bare et par enkelte linjer om, hvad der lige kunne være en god idé, eller hvad der rører sig inden for rygområdet. Så jeg håber nogle gange imellem vil klikke ind på den Facebook-side, og så se om der er noget, du kan bruge, eller der måske er nogen, du kender, som kan bruge de tips, jeg lægger ud.